Natten falder på, og verden drejer rundt. Jeg ved, du står derude. Velkommen til Sunitza. Det her det er altså vores ultimative partyhotel her i Sunny Beach. Det er et af de mest kendte hoteller med Duf Rejser, og hele sommeren igennem vil det være fyldt med unge, festglade mennesker. Som I kan se bag ved mig, så er der et stort, lækkert poolområde, som hele sommeren vil være fyldt med en masse Duf-gæster. Derudover så er der selvfølgelig mulighed for at tilkøbe fri bar og all inclusive her på hotellet. Værelserne her på Sunitza, det er dobbeltværelser med mulighed for ekstra opredning, men der er altså også mulighed for at bo i lejligheder med helt op til 6 personer. Sunitza har altså en perfekt beliggenhed, der ligger direkte op til Flower Street, hvor alle Sunny Beach bar og diskoteker ligger. Så Hotel Sunitza er det perfekte valg for dig, der vil have en ultimativ ferie med andre festglade danskere. Vi glæder os til at tage imod jer her på Hotel Sunitza. Klar for helvede.